Hej folkens. Jeg har et Ask spørgsmål, som, eller det er så ikke rigtigt et Ask Me spørgsmål, men det er noget, jeg bliver spurgt om hele tiden, som rigtig bliver også spurgt om det her rigtig, rigtig tit. Og det er en ting, der ender lidt ud i faktisk at blive en rant, frem for faktisk at være et svar på et spørgsmål. Fordi... Det er det her typiske spørgsmål, når jeg for eksempel viser et program frem, jeg har lavet, eller som Rita viser en tegning frem, hun har lavet, eller generelt bare når man viser noget, man har lavet, Jamen det første spørgsmål, der altid kommer, og det kommer fra rigtig mange, der er, hvilket program har du brugt til at lave det her program med? For eksempel, hvis nu vil vi snakker den her Notifier, vi har lavet til Robin Samsø den her, hvor du får beskeder på en iPad, jamen så kommer det med det samme spørgsmål. Hvilket program har du brugt til at lave det her program med? Og i det her tilfælde med Samrita vil det være, hvilket program har du brugt til at tegne den her tegning med? Og det er lidt den der med, i, i som regel tilfælde, ja, okay, tegne, hvilket program du bruger til at tegne med, I, I, I understand, du spørger om det, men det er lidt den der med, at når man får spørgsmålet, ikke? når du har lavet et iPhone-program, hvis man bare brugt den mindste tid på at lige undersøge det, lige skrev for eksempel inde på Google, lige skrev iPhone programmering eller sådan noget, jamen, så vil du opdage, at det er Xcode, fordi det er pretty much det eneste program til at lave iPhone-programmer med. Og det er den her med, at man kan meget tydeligt se, at folk meget tit, når de spørger om det her, de spørger reelt set ikke om, hvordan lærer jeg at lave programmer. Det er at ligesom om, at folk har en eller anden mærkelig indstilling på, at jamen, programmet det gør det for dig. At jamen, det der med at sidde og lave sådan et app der, jamen, det er ikke dig, der laver appet. Nej, nej, det er ikke dig, der sidder og programmerer det og designer det og sådan noget. Og det er ikke dig, der sidder og tegner tegningen. Det er programmet, der gør det for dig. Programmet laver det hele for dig. Du har en masse side brushes, du har en masse specielle værktøj i det her og det gør bare, at du bare lige gør sådan her, og så har du en tegning. Og det er sådan lidt, nej, så hænger det ikke sammen. Og det er lidt den der med, at sådan, hvordan laver du din hjemmeside? Altså, sådan, det er lidt kedeligt, når jeg bagefter kan svare dig og sige, jeg bruger notesblok. Jeg bruger Notepad++, det, det er notesblok, basically. Det det, jeg bruger til at lave min hjemmesider med. Og det er lidt den der, det er ikke særlig spændende svar, hvad? Og det hjælper ikke en skid med faktisk at lære, hvordan man gør det. Og det er lidt den her, at man får det her spørgsmål så ofte, men det er virkelig hver eneste gang, man viser noget, man har lavet, så får man lidt den der med, hvilke programmer du har du brugt, som om at programmet gjorde det for dig. Og det er lidt det der med, det er lidt den måde, det nogle gange bliver hensyet til, fordi der er nogle gange, hvor man så også har svaret på det og fortalt, at jamen, jeg bruger for eksempel Xcode, eller jeg bruger Notisblock. Jamen med det samme, så kommer den der med, hej Robin, jeg har downloadet Xcode, jeg kan ikke finde ud af at lave programmet, ligesom du gør hvordan gør man så det? Sådan selvfølgelig kan du ikke finde ud af det. Hvis du ikke kan finde ud af at programmere, så hjælper Xcode dig overhovedet ikke til at lave et program. Så selvfølgelig kan du ikke gøre det. Og det samme, i som tilfælde, har jeg downloadet Paint Tool Sej. Hvorfor er min, ligner mine tegninger ikke dine? Fordi det ikke er Paint Tool Sai skyld. Øhm, man kan sammenligne lidt det her med, at for eksempel, giv et eksempel fra virkeligheden. Jamen det er for eksempel at spørge, spørge en håndværker og spørge om, hvilket værktøj vil du bruge til at hænge den plakat helt lige op på væggen? Han kan så svare dig og sige, øhm, en boremaskine, et vatterpas, sådan lidt ekstra værktøjer. Vil det betyde, at hvis du gik ud og, og, gik ud og downloadet, wow. hvis du gik ud og købte en boremaskine og et vatterpas, vil du så kunne sætte det her, den her plakat, exakt lige op på væggen? Ikke nødvendigvis. Fordi hvad er det, som folk de måske glemmer, når de ser det her ting? Det her værktøj her, ja værktøjet hjælper dig, men det er altså ikke sådan, at værktøjet gør arbejdet for dig. Det du gør, det er, at det ligesom afhænger af, at du faktisk har erfaringer inden for det her værktøj her. Ja. Og det er det, som mange ligesom glemmer at spørge og tænke på. Er der mange, der tror, at den her, jeg ja, som sagt, det med, at nej, jeg downloader bare det samme program, som Robin bruger til at lave et app med, og så kan jeg også bare lave et app. Og det er den, men, nej, det kan du ikke, fordi hvis du ikke kan finde ud af programmering, så kan det program ikke bruges til en skid, fordi det basically ikke gør andet end at være et sted, du kan tage kode ind, og du kan trykke køre for at lave programmet, eller lave koden om til et program. Det er alt, det gør. Og det er virkelig bare sådan den der typiske spørgsmål, man får så tit, og det er virkelig bare frustrerende at få det spørgsmål, for man ved bare allerede, at hvis jeg siger, hvad det er for et program, jeg bruger, jamen så basically går det ud på bagefter at få at vide, at hej, jeg har downloadet det program, du bruger. Hvordan er det, du gør? Hvordan er det, du laver app med det? Og det er lidt... Øh, det er den der, når man får spørgsmål, man kan allerede bare regne ud, at personen, der spørger om det, på ingen måde rent faktisk lige har undersøgt selv, hvad det er, hvordan det fungerer osv. Man bare går direkte ud og tror, at jamen, jeg skal bare downloade det samme program, som du bruger, så virker det. Det er lidt den der, jeg ja, så sagt, hvis nu jeg giver dig en, øh, siger, at jamen, for at hænge vores tavle op, hvilket jeg stadig ikke forstår, at jeg kunne hænge den tavle op helt lige, den, det forstår jeg slet ikke, jeg kunne klare mig med. Hvis jeg giver dig slagbordet, nogle ravplugs, nogle skruer, en boremaskine til at skrue skruerne i med, og så bagefter et vatterpas. Hvis jeg siger til dig, nu har du de samme værktøjer, jeg har brugt til at hænge den lige op, nu hænger du den lige op. Kan den så bare lige gøre det, uden at have nogen som helst erfaringer inden for det her allerede forvejen? Og det skal siges, jeg har brugt næsten en hel time måske på at sætte den der tavle helt lige op og sætte den præcis det sted, vi gerne vil have. Og det her erfaring at komme ind i det, fordi hvis nu der havde været en eller anden professionel, de kunne garanteret sætte den tavle op på to minutter. Og jeg har brugt en hel time på at gøre det. Og det er her, det her med erfaringerne kommer ind i det. Og det er derfor, at det jeg egentlig vil ud i det, det er, at det er altså ikke værktøjet, der så nødvendigvis gør arbejdet for dig. Fordi i det her tilfælde, som Rita, hun kunne godt bruge Paint, jeg kunne bruge notisblok, hvorimod at det værktøj, der måske hjælper mere, faktisk egentlig ikke gør så stor forskel. Det er bare at få den her med, at ja, hvilket værktøj bruger du, i stedet for egentlig at spørge om, hvordan bruger du værktøjet, hvad er det, du gør med det, før det virker, og ikke, ja, Ja. det er lidt den her med, at man nogle gange føler, at det man faktisk kan finde ud af, at det man faktisk har evner i, det man faktisk har siddet og brugt rigtig lang tid på at lære, bliver lidt bagatelliseret, fordi at folk de tror, at jamen, du bruger bare et program. Altså, det er jo ikke noget slemt. Det er meget typisk, især inden for faktisk grafiske arbejde, at der er rigtig, rigtig ofte med grafiske arbejde og programmering, at folk bare tror, at jamen, det er jo bare tryk på et par knapper. Altså, du trykker bare på et par knapper inde i programmet, og så har du dit program, og så har du din perfekte tegning og din rigtig, rigtig pæne grafik og sådan noget. Du trykker bare et par knapper, og så har du det. Og det er en virkelig, virkelig nederen misforståelse, rigtig, rigtig mange har, og det er virkelig, virkelig træls at se, når man bagefter får det spørgsmål, at hvilke programmer du brugt, men det er ikke relevant. Fordi det, det, er ikke programmet, der lavede det, det er mig, der lavede det, og ikke programmet. Så ja, det er et træt spørgsmål, og det er en lidt ærgerlig ting, at folk stiller spørgsmål på den måde, fordi det desværre ja, får folk til at tro, at jamen, det er bare programmet, der gør arbejdet for dig, og det er egentlig ikke dig selv, der laver arbejdet. Og det er altså en ær engelsk ærgerligt når det bare bliver lagt på den måde. Hvis jeg har flere spørgsmål derude, så stil spørgsmålet spørgsmål ned i bunden til min Ask Jeg vil rigtig gerne have spørgsmål til dem. Det, jeg, laver stadig de her videoer her. Og ellers vil jeg sige rigtig mange tak for at med. Og ja, se jer.